Hvad synes du om din hovedrolle? Jeg synes, den er meget spændende, og den er også meget sjov. Hvordan er det at være hovedrollen? Det er, jeg synes, der er sådan en pres på en måde, sådan med, at jeg er meget nervøs, men det er fordi, jeg ikke skal fuck op, så det er sygt nok. Ja. Hvad synes du om de andre skuespillere? Jeg synes, de gør et pissegodt arbejde, sådan set. Det er lidt overraskende, hvor godt de gør det. Ja. Er du lidt nervøs over, at du skal være hovedrollen i morgen? Meget, rigtig meget endda, fordi sådan, jeg skal lige have tærpet i hvert fald i dag, meget, så Ja. det er spændende. Synes du selv, du er den bedste til at være hovedrollen, eller skulle det være en anden? Jeg synes, at det kunne lige så godt have været en anden en, men jeg er nok den, der var mest egnet til på det tidspunkt, da vi skulle udgive rollerne. Så.